Velkommen til tværprofessionel debat. I dag har jeg besøg af pædagoger, der hedder Louise, og en sygeplejerske, der hedder Malene. Og vi alle kender jo casen om Dennis, og i dag har vi en eksklusiv filmklip af situationen. Vi har faktisk også inviteret en socialrådgiver, men hun var forhindret i at komme i dag. Så emnet handler om i dag det tværprofessionelle fag omkring de tre socialrådgiver, sygeplejerske og pædagog. Og det handler om casen Dennis, hvor vi vil se nogle klip og så diskutere, hvad vi kunne have gjort anderledes. Og vi starter med at se et klip, hvor Dennis er hos psykolog. Hej. Hej Dennis. Velkommen. Dennis. Nå. Hvad har du af problemer, Dennis? Jamen, jeg har fået at vide, at jeg kan ikke sidde stille i skolen, og så har jeg også lidt nogle onde drømme om natten. Okay, det må vi jo så snakke om. Ja. Se den her klip af Dennis og psykologen. Kunne man som sygeplejerske have gjort noget anderledes end det stadig? Altså, det er jo selvfølgelig nogle rigtig gode tiltag at sende Dennis til læge, for at sikre, så vi sikrer os, at der ikke er noget, at Dennis ikke fejler noget. Men derudover så er det også rigtig vigtigt at kigge på helhedsbilledet. Hvad er det, der gør, at Dennis er overvægtig? Bliver han mobbet, har han dårligt selvværd, hvordan har han det derhjemme, og sådan nogle ting. Kunne man for eksempel som pædagog have gjort noget anderledes? Men altså lige umiddelbart, når vi ser det her klip, så det der sådan springer mig i øjnene, det er, at vi har som pædagoger mulighed inden for de institutionelle rammer, hvor det er, at vi ligesom kan snakke omkring, altså med forældrene omkring, hvad er det denne, som er på sin madpakke, men igen, det er jo en balancegang i forhold til, at vi skal heller ikke gå ind og belære forældrene, så et eller andet sted, så ligger det jo meget hos altså, i det sundhedsfaglige. Ja, vi kan allerede vurdere nu, at man kunne have gjort noget anderledes som pædagog og som sygeplejerske for Dennis. Men nu vil vi se nogle andre klip, hvor Dennis han faktisk ikke taber sig, og så tager videre at moren sender ham til julemærken hjem. Og så ser vi, hvordan hans liv udfolder sig efter det også. Jeg skal bare gå ned og styrketræne nu, efter vi lige har løbet, mand. Altså, du var bare så god til at løbe, den er så helt vildt. Jeg vil slet ikke følge med. Jeg kommer bare til sidst. Jeg er også skide før, jeg kommer ud og løbe igen i morgen. Nej, jeg skal nok følges med dig i morgen, hvis det er, så er vi ligesom sammen om det og sådan noget der. Ha! Der går flad, Dennis. Jeg ved godt, det ikke er sund mad, mor hun laver, men jeg vil altså ikke sige noget til. Ja, vil du sige som pædagog, at det er en hensigtsmæssig udvikling, Dennis har fået? Altså, det der lige umiddelbart springer mig i øjnene, det er undrer mig. Jamen, altså, jeg sidder lidt med en undren over, at Dennis ikke er blevet tilbudt noget opfyldende, altså et tilbud i forhold til tilbagefalds, altså med fokus på, hvordan skal Dennis komme igennem de her ting videre her. Og støtte selvfølgelig også til, at han skal blive fortsat den her gode udvikling, som han har oplevet med julemærket. Ja, Malene, hvad vil du sige, der kunne gøres inden for den sundhedsfaglige aspekt? Ja, han skal selvfølgelig have nogle redskaber til at kunne fortsætte, som der også bliver sagt her, at fortsætte den gode udvikling. Altså selvfølgelig nogle opskrifter osv., men også få draget hele familien med ind i den her proces. Moren bliver også nødt til at lægge sin livsstil op for at støtte op omkring Dennis. Måske også faren og den familie der og så videre på den måde der. Det er rigtig vigtigt, at han får den støtte der også. Som vi kan se, så vi har lige den sidste klip af Dennis' case. Så er det Dennis. Ja. Velkommen til. Hej. Hej, jeg hedder Susanne. Og det er altså mor, kan jeg stå? Ja. Ja. Dennis, allerførst så vil jeg lige veje dig en gang. Så Ja. vi kan se, hvordan din vægt den er. Så hvis du kommer med herovre.
jeg synes lige, at jeg vil fortælle, at det går simpelthen så godt med Dennis. Altså, det er sådan en prøve, det med, den passer til kostplanen. Og, ja, jeg synes altså, det går rigtig godt med, at han spiser det, han skal. Og kun spiser sundt, og han er rigtig god til også at få motion. Ja. Dennis, du har taget en lille smule på, siden sidst du blev vejet. Ja, helt 5 kilo. Nu vil jeg så spørge jer begge, hvad kan man gøre fremadrettet i den her sag? Altså lige umiddelbart tænker jeg, at vi i hvert fald skal have i gang i et eller andet tværfagligt samarbejde, hvor der er alle de her eksterne aktører, der ligesom har med Dennis at gøre, bliver samlet på en eller anden måde. Der er i hvert fald en, der har overblikket over de her tiltag. Og at have fokus på nogle af de bagvedliggende ting. Ikke bare, nå, okay, nu er Dennis overvægtig, så skal vi have ham til at tabe sig ved kost og motion. Vi skal i hvert fald kigge på det som en helhed, og ikke som isolerede problemer. Og det gør man jo på en rigtig god måde ved at samarbejde med folk, der har en anden ekspertviden, eller hvad man kan sige, end sig selv. Så I er enige i, at problemet er, at der ikke har været nok samarbejde mellem de forskellige parter? I hvert fald, at Dennis ikke er set som en helhed, men at man har gået ud og plukket ud, eller man har plukket symptomer ud, som og problematikker i forhold. Man kan jo også fokusere på i forhold til hans familie, både moren og faren, ikke? Altså, hvor er faren henne i det her? Hvordan kan han hjælpe moren med hendes problematikker og sådan noget, ikke? Og Dennis har jo også... Skal vi stoppe? Ej, I skal bare snart få en afslutning. Ja, men man kan sige, i forhold til Dennis, så er det nok også vigtigt, at han på længere sigt, for at han bibeholder den her positive udvikling, har en omsorgsperson, han kan spejle sig i, og i det her tilfælde kan det jo måske være mor, men det er svært at sige, før vi ligesom får et overblik over hele sagen. Så er vi enige i, at der er forskellige problematikker, og hvis jeg ser vil være med i vores debat, så kan I stille spørgsmål eller svare på vores Facebook-side, Sværprofessionelt Fag. Jeg siger tak til deltagerne, Malene og Louise, og have en god aften.